I er tilbage i træning her efter sommerferien. Hvordan er det at se drengene igen? Ja, men det er jo det er fantastisk. Altså, nu har vi været væk i lidt mere end 3 uger, så nu er tiden at komme i gang igen, synes jeg. Det er, banen er fantastisk, og drengene er, som det plejer at være, så det er sjovt. Det var dejligt. Det var dejligt at være tilbage. Jeg havde ikke lige regnet med, at vi skulle løbe på første dag. Det fik vi lov til alligevel, og det har været en lang ferie, synes jeg, og det var dejligt at savne det. Hvad har det betydet at få lavet batterierne op igen med en pause fra fodbold? Altså, selvfølgelig så har man brug for lidt hvile. Et par uger, synes jeg. Så kommer det bare tilbage, og man vil tilbage på banen og møde drengene igen. Så nu er vi der, og nu skal vi starte op. Jo, men altså specielt for mig, tror jeg, at det var første gang, jeg havde sådan en sæson, hvor jeg spillede så meget. Så det har selvfølgelig været utrolig, utrolig dejligt lige at få lavet batterierne op, men den sidste uge har man gået og glædet sig helt vildt til at komme tilbage, men det har været dejligt. Hvad glæder du dig mest til ved den sæson, der venter? Jamen altså selvfølgelig, så er vi jo, vi er jo mester, og det skal vi også forsvare. Og sen har vi jo Champions League selvfølgelig, som at se på svensk, gælder lidt på muset. Så ja, det skal blive meget sjovt. Hvordan er lysten til fodbold nu, hvor I starter op? Jeg synes, den er fantastisk. Specielt, der var blevet regn i dag, men så fik vi heldigvis solskin til vores fodtennis, så det var perfekt. Og lysten til fodbold er kæmpe stor, og jeg glæder mig specielt meget til træningslejren, hvor man virkelig kan se hele holdet sammen igen og få løbet lidt og få spillet nogle kampe, så jeg glæder mig rigtig meget. Og I får også pudset konkurrencegenet lidt af i dag i nogle spil herinde. Hvad betyder det at få det i gang? Jamen, det blev ødelagt lidt af dommerne, synes jeg. Så jeg synes ikke, det var så vellykket, som jeg havde håbet, men det er jo klart, når vores hold tager over 3 kampe. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.